YouTube. Gulle Lille og... Hvad fanden var det nu, dit navn var? For helvede. Det er selvfølgelig... Okay, det her det er bare mærkeligt. Ja, okay. Det er Pip Gaming ved siden af mig. Vi trykker bare... Mit rigtige navn er Albert. Fuck! God start! Hold nu bare din kæft. Jeg havde en mærkeligste drøm, og jeg har ikke brug for det. Nej, I skal ikke høre det, mand. Det er så klamt. For helvede. Startfing, mand. Skal vi lige sige 30 millioner eller noget, mand? Okay. Vi siger 800. Det er Pip Gaming, der spiller, ikke mig. Hold kæft, det er mig, der spiller. Ja, det er dig, der spiller, ikke mig. Hold lige net op. Fordi jeg har aldrig spillet det her spil. Det er kun min far. Han sidder sådan her hele dagen foran computeren, når jeg bor inde i København og drikker cola hele dagen. Så det er ikke særlig dejligt. Men jeg har min mor, og jeg spiser chips hver dag. Det er dejligt. Det er smart dejligt. Det gør jeg også. Det siger jeg også. Jeg spiser slik, jeg gør hvad jeg vil. Det er jul, det går. Nej. Er I klar? Det er jul, det er cool, det er der, hvor man hygger sig bedst. Og så kan jeg ikke mere. Og det er snart nytår. Wow! 2 dage. Woo! Og det er Counter-Strike CSS, vi spiller. Counter-Strike. Kunne de ikke se det i starten? Stod der ikke det i starten? Måske. For helvede, Henrik. Gulle. Sigge. Gulle. Han har det fedeste efternavn. Det er mega snøden af Ulf. Han hedder Albert Ulf. Det var lyden af mig, der drikker cola. Ok. Alt, der var noget i pæt. Der var noget i. Nej, for helvede, Gulle. Hans rigtige navn er ikke Gulle. Det er Sigge. Og I kender mig nok som Sigge Sakato på min gamle kanal. Jeg tror, der er ingen, der har set dig på din gamle kanal. Ved du, hvad det eneste, du så har lavet? Så har spillet Minecraft, imens du læggede af hår til, og du snakkede ikke. Ej, nu kæft. Jeg vloggede kun, seriøst. Jeg vloggede kun. Og spillede Minecraft og buggede hele din kanal. Nej, op. Faktisk ikke. Jeg spiller overhovedet ikke Minecraft på den gamle kanal. Telefonen er tæt på dig. Det siger jeg ikke, hvorfor. Så er vi fandme inde. Og det er Gulle, der spiller. Sigge, whatever. Skal vi tage... Jeg har aldrig spillet det før. Vi tager videoen. Det har man kan godt lide sig. Spil for helvede. Dræb nogen. Ja. Jeg er simpelthen den ene. Lego-klodser! Jeg hører musik. Straight from the home inside me. So whenever I'm absent, I'm actually in your thoughts. I'm on that tectonic, sonic, super swaggy, phonics, and the beat is blinding. I'm a cool with the thoughts of pull off and flow straight from the home inside me. So whenever I'm absent, du gør ikke det der. Det gjorde du bare ikke. Jeg gjorde. Nej, du gjorde ikke. Jeg skal indslutte nogle spillere til, mand. Det må kun... Skal vi sige, det kun må bruge kniv, eller hvad må de bruge? Det hele pis? Helt pisset. Helt lort. Og alle hedder ko. Alle hedder ko. Undtagen os. Alle hedder ko et eller andet. Ko fik. Ah! Okay. Fuck. Spark pause, ja. Det skal fandme altså, okay. Skridt. LOL! Altså, skridtet, det er det, der sidder Ja. Altså, imellem lårene, og så... Alt. Du er ikke god forvirret. Sværhedsgrad. Ikke færdigt, mand. LOL. Nej! Skal du se en fed vane? I'm cute as my computer is kaput. I am cute. Du slet ikke synge den sang. I am cute and my computer is kaput. Og nu er jeg god. Det er fordi hans computer er gået i stykker. Nej, fordi den faldt ned på en flaske og flækkede skærmen. Og så
en anden dag, så er det 2014 og 2 dage til nytårsaften. Og det er 2014 igen. Og det var 2 dage til nytårsaften. Og det var den forfærdelige, ordentlige stemme. Jeg har ikke børstet tænder. Sådan har Albert gjort. Jeg har børstet tænder. Står der Albert på? Nej. Bare så jeg ved det. Det er ikke Gulle. Det er Albert, der ikke har børstet tænder. Hold nu ja, nemlig. Hold nu. Jeg har spist alle sammen. Hvad fuck er det? Fuck er det? Frisk. Ja, det kan jeg godt se, men hvad fuck? nej, det var klart. Prøv lige at putte facecam på, så de kan lige se. Ej, jeg gider ikke bruge facecam på, mand. Det er fucking... Det er derovre. Ja. Jeg redigerer dig ind. Hej. Se den her automatiske dildo. Ej, for helvede, Hanni. Gulle! Gulle. Du har sexlegetøj på dit værelse. Den her bane er fed. Wow. Skal vi være politiet eller terrorister? Terrorister kan få 2 pistoler. Oh, yes. Okay, det lød bare forkert. Og I må meget gerne lægge et like. Eller et subscribe. Eller et subscribe. Mest subscribe. Og nu kommer alt det der lort noget, med hvor man siger, put det i din favorit, og du skal like det, og du skal subscribe, og du må meget gerne lægge en kommentar i beskrivelsen. Sig, hvor lækre vi er. Nej. Og hvis I ikke kunne lide det, hvorfor ikke kunne lide det? Jeg mener det bliver. Vi skal altså virkelig bruge nogle likes. God dagen! What the fucking boss? Ira win. 6 liv. God Harry. God Henry. Han er endda på vores hold. Han er ikke på vores hold. Nu skal vi få. Ej, fuck, Hvor hvor... lang tid har det taget? Og jeg spørger hele tiden, jeg ved det godt. Hvor lang tid har det taget? 7 minutter. Lortet. Det her våben. Det bliver en fucking lang video. Team. Drink. Drink. Har du en drink til mig? I'm gonna guard the hostages. Yikes! Can you use some help over here? I'm coming. Bitches! Cool. Jeg håber, I styr. Nu må I ikke fuck mig op, hvis det er forkert. Og hvis... I'm gonna camp the hostages. Outside. Uh-oh. Need help! Er det fordi, vi starter op til Kan jeg prøve at spille? Counter-terrorists win. 3 runder hver, så ja, det er den sidste runde. Nej, vi skal bruge en shotgun, og så ruller vi. Vi bruger en shotgun, og så ruller vi. Hallo, Gulle? Hvad? Næste gang jeg kommer hjem til dig også, skal vi så ikke lave livestream? Nej, det ved jeg ikke. Min Twitch-side er ikke kommet helt op endnu. Nej, fuck dem. Vi kan jo også... Penis. Ja, du er ret, du er en ko. Where could they be? Lad os lige se her. Fire in the hole. Clear. Jeg stikker nok i hovedet på ham. I heard them. Sniper. Nej! Jeg er billig. Det smager i hvert fald en mikrofon, jeg bruger. Ej, go Will! Så er det en... Dealer. Nej, det skulle da en... Dealer. Razer Kraken Pro. Dealer. Hold nu kæft. Dealer. Dealer. Lad os gå ind og dræbe dem her, så de ikke kan... Skal du her? Truck. Watch it, there's a sniper. I can use some help. I'm in trouble. I'm coming.
Nu kan de ikke vinde. Oh boy. You're right there. Ja, Dominik, du skal få dem her. Er I klar? Roof.